for mig er det med det lavet i Danmark, det er nostalgi og helt i strid med den moderne globaliseringstankegang. Men jeg tror, at Gud døde, men den er sand nok, altså. For mig står Herning for initiativ, mod og uforudsigbarhed. Men det er inden for det, hvor vi arbejder. Jeg kan ikke sige, om Herning generelt kan klare de tre stærke synspunkter, men jeg er sikker på, at de har modet i hvert fald. Altså for mig står det for en tradition, hvor man både er dygtige håndværkere og dygtige til at finde på nye ting inden for det, som er ens branche. Indretter fabrikker på de mest mærkelige måder og bygger fantastiske huse med Utzon, og nu er det lige bygget et kæmpe museum af Stephen Holt, som skal åbne her i september. Og så det der, altså der er der meget højt til loftet også, samtidig med, at man også er dygtig købmand. Og så er der sikkert også en masse krammere. Ja, det er en meget simpel industri. Det er betydeligt nemmere at lave et stykke trikotage, end at lave en folkevogn. Altså. Men de har jo altså det moderne maskineri i dag, som man sagde. Og så har de en tradition, som gør, at de kan få vævere, og de kan få folk til det, som er vant til at kende det slid og det arbejde, der er at stå ved sådan en maskine, og ofte i flereholdsdrift. Når man taler om strikkerier, så skal man jo huske, at der er nogle steder, som er store, hvor de har 5, 10, 20, 30, 50 maskiner stående. Så er der nogle, der er helt små. Altså, hvor de har to maskiner stående ude i garagen. Hvis der er et sted, hvor man har den kultur, at man er strikkere, så bliver der strikket både det ene og det andet tredje sted, fordi det er det, man gør der. Ikke? Det vil være mere særsynligt at have en strikmaskine stående ude på Amager. Så er der den kultur derovre og den tradition, at man strikker. Og der er alt muligt, der strikker på alle mulige måder. Nogle kommer der, så kommer de forbi her, så har de et eller andet med, som de har set, jeg kan lave. Man kan lave sådan her, hvor du er noget, der interesserer jer, så prøver man det. Altså. Så på den måde er der en dialog omkring det. Ikke? Så den kultur lever stadigvæk. Men det er klart, der er færre, der strikker hjemme i garagen, end der har gjort før. Det mest markante, der er sket de senere år, er den her enorme globalisering, som har sket, hvor verden er blevet bundet mere sammen som et marked. Kina er åbnet sig, Kina er ikke lukket, Kina er åbnet sig, og andre lande tilsvarende muren er faldet. Så pludselig kunne man producere ting, som var rigtig, rigtig pæne, til en meget billigere penge. Vi er dødstolt af, at det er lavet i Danmark. Altså det er strikket i Danmark, det er syet i Danmark, og det er farvet i Danmark. Fordi det er tæt på, så er det meget nemmere. Der er fysisk kort fra København til Herning, er det meget kortere end fra København til Bangladesh for eksempel. Og det er meget nemmere at lave billigt tøj, hvis man gerne vil lave det i Bangladesh eller et andet sted. Men det kræver meget større mængde, så meget længere tid, og det er meget større kvantitet, og det er bøvl og bag. Her der kan man jo tage det over, hvis der er noget, man gerne vil, hvis man gerne vil se noget. Altså det er meget nemmere at få det til, det giver en anden fleksibilitet. Den fleksibilitet er enormt vigtig for os. At vi hele tiden kan ændre, hele tiden kan justere og gøre det, som vi gerne vil have det. Vi kan lide Herning, og vi kan lide de mennesker derovre, og de er i øvrigt meget flittige og dygtige. Og det hænger fint sammen. Ja. Heldigvis.